Pæn goddag. Vi er jo faktisk nogen, der har ADHD. Og det er rigtig irriterende. For nogen, som her, Karma. At hvis folk, de sidder. Det kan godt være, der er også stressende for dig. Men jeg er ved at gå til, jeg er ved at tænke, du skal dø, du knipper. Jeg beder pænt folk om det, og de tænker bare, ja, right, snob, eller ja. Jeg ved ikke, hvad de tænker om mig, og jeg er egentlig også ligeglad, fordi jeg blev set ned på i 26 lange år, og jeg gider ikke mere at blive set ned på, og tænke, ADHD, det er kraftedeme tabu for mange at have. Men der er mange, der ikke ved, at der er mange, der tror, det er hyperaktivitet. Det er det ikke. Det er simpelthen opmærksomhedsforstyrrelser. Det står for Attention Hyperactive. Nej. Attention Deficit. Se, man glemmer også meget nemt, når det er med det der. Det der. Det her. Men der er så mange ting, man kan hjælpe. Her kommer det. Ugepenge. Ja, det lyder smart, og det er fancy. Der er sådan nogle white pin mark også, som ham Kærsten, det skriver jeg. Husk. Og så kan han så skrive, hvad det er, jeg skal huske den dag. For eksempel. Vask. Tøj. Køb. Hent. Medicin. For dem, der ikke har fået Ritalin eller har en diagnose endnu, så synes jeg, at man skal komme i gang. For det er det bedste, der er sket for mig nogensinde. Jeg ved godt, prøv at se. Jeg er egentlig, men den er forkert. Men prøv lige det. Det er også bare noget af det sjove ved at have det her. Men whiteboard kostede ingenting i Netto eller ingen reklame her. Og de her små sedler. Sæt den på vaskemaskinen. Hvad I end skal huske. Altså. Og så den her lille forbandede ting, der larmer hele dagen for mig. Den siger bip, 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 bip. Og det går mange på nævren, fordi at der er mange ting, jeg skal huske i løbet af en dag, som jeg glemmer, hvis den ikke er indslået på den. Fordi jeg har ADHD i en svær grad. Jeg glemmer at kigge i kameraet egentlig. Jeg håber egentlig, I kan høre, hvad jeg siger. Og hvis I ikke kan høre, hvad jeg siger, så må I hellere kommentere det. Så skal jeg nok lave noget nyt. Men koncentration, tak. Fokus. Hør efter, hvad vi siger en gang imellem. Lad være med at se ned på os med ADHD. Vi er kraftedeme med nogle fejler. Kreative. Vi skulle nogle gange høre på, hvad det er, vi siger. Også ham der Anders der. Stjerne. Noget. Vi er nogle fantastiske mennesker. Det er synd, at det er tabulagt, og det er synd, at vi skal kæmpe for at en hel uge for awareness. Så hjælp os med at hjælpe andre. Hjælp os med ADHD. Det vil kraftedeme være dejligt. Og prøv, hvis du har ADHD, prøv at bruge din telefon 2 gange dagligt i hvert fald. Til din medicin, eller til aftaler. Kom ud og gå. Motivation. Det kan også være en mobiltelefon. Og jeg ved godt, at det kan være svært i starten at acceptere, at man har et handicap. Og nej, man kan ikke få det åndssvage handicapskilt. Tro mig, jeg har fået at søge. Fordi kæresten han driller mig hver gang ud og handler om, vi ikke lige kan tage handicappladsen. Det er skidt. Men jo, det vil jeg meget gerne have. Og jeg vil også gerne have et stempel heroppe, hvor der står ADHD, eller gå rundt med trøjen her. Men det er fandme også pinligt at gå med for mange. Jeg er ikke berørt. Altså, jeg er ikke pinligt berørt over det, at jeg har ADHD. Jeg synes faktisk, det er fedt. Jeg er stolt af, at jeg har ADHD. Og hvis du kender nogen, der har ADHD, så vær stolt af dem. Og hjælp dem. De har brug for struktur. De har brug for kontinuitet.
Det lyder helt vildt godt. De har brug for forudsigelighed. De har brug for, at de ved, at du er der for dem. De har brug for ikke at blive set ned på. De har brug for din anerkendelse. De har brug for ros. Så køb endelig. Støt endelig. Køb endelig pilgrimsmykket, når det kommer ud. Køb endelig det skrabelodder. Køb endelig blomsterne kommer i Føtex fra ADHD-foreningen. Gå ind på den her. Det skal bare sige 3 gange. A D H D punktum D K. Vi kan også lige sige den på en anden måde. A D H D punktum D K. Så er der også nogle mænd, der har fattet den, er der ikke? Nå, mine øjne heroppe, venner. Og tak fordi I gad at høre på, hvad jeg havde at sige lidt. Nu håber jeg bare, at I går ind på ADHD og tjekker deres Facebook-grupper ud. Der er så mange af dem derinde. Vi har brug for en hel masse støtte, fordi at vores midler i handicap-organisationer, det er begrænset. Vi har brug for en hel masse hjælp. Vi har også brug for, at det bliver aftabuiseret. Så hjælp os endelig, hjælp os. Altså, det kan godt være, der er mange ting derude, men husk lige også på os.